Et nederlag til Esbjerg på 2-0 her i, på hjemmebane i Parken. Hvad synes du om præstationen her til aften? Jamen, det var selvfølgelig ikke godt nok. Vi møder selvfølgelig et Esbjerg-hold, som har masser af selvtid, og som har gjort det rigtig godt en lang periode, men vi var ikke gode nok i dag, og vi må sige undskyld til de fans, der mødte op herinde i dag. Vi præsterede ikke på det niveau, vi burde have gjort. Hvad er forklaringen på det? Jamen, hvis jeg vidste, så havde jeg selvfølgelig snakket med dem om det, men jeg synes, det var svært at, ligesom, at forklare, hvorfor. Fordi jeg synes egentlig, inden kampen og sådan noget, der virkede tændingsniveauet okay, og der var mange tilskuere i Parken i dag, så vi burde egentlig have givet dem en god kamp, men vi kommer slet ikke i gang, og det er en rigtig, rigtig dårlig kamp, synes jeg. For det der er vedkommet, så er du tilbage i målet i aften, men det er vel også med en lidt bitter eftersmag alligevel? Jo, meget. Det er klart, at jeg havde ønsket, at vi kunne have fået en sejr der, og jeg kunne have været med til at vinde her i Parken, men det blev det desværre ikke til. Vi så ikke specielt gode i dag, desværre. Heldigvis er der allerede en kamp på torsdag, hvor vi kan reparere lidt på det forhåbentlig, og så forhåbentlig få 3 point der. Hvad betyder det at få revanceret det her hurtigt? Jamen, det er klart, at vi er utrolig skuffede over os selv i dag, og vi forstår ikke helt, hvad der foregår, men vi må evaluere lidt på det i morgen, og så må vi se, hvad vi går og laver forkert i dag. Men jeg synes, det var fantastisk. Der var sådan en god opbakning til os, trods alt, selvom vi leverer noget møg.